koncentreret, har jeg oplevet en hel masse ting i dens levetid. Set en hel masse. Jeg kan så ikke fortælle, hvad træet har oplevet, men jeg fornemmer bare, at den har en historie i sig. På en eller anden måde går jeg i dialog med træet på min måde, som er svært at forklare. Men jeg fornemmer allerede nu, hvor jeg står og arbejder her, så træet glæder sig til at blive til en krukke. Simpelthen bare så dejligt materiale. Jeg synes, at det er en spændende form. Jeg prøvede rigtig mange ting, inden jeg faldt for træ. Men da jeg engang fandt træet, så var det, jeg vidste, at det skulle jeg arbejde med. Det er det samme, når man finder den rigtige kæreste, så ved man også med sig selv, yes! Så det var som at finde en rigtig god kæreste. Yes! Der var den. Lige den her del hører ikke til den kreative proces. Det er simpelthen råbrødsarbejde. Det skal udholdes. Og det er det. Det sjove er, at det kommer senere igen. Alt hvad jeg gør nu, det skal gerne tilføre noget. Og hvis det ikke tilfører noget, så trækker det ned, så bliver den ringere. Så hvis jeg laver noget forkert på den, så er et eller andet sted er mit arbejde ødelagt. Og så den der, så bliver den for. Men nu ved jeg ikke, om der skal være flere end det der. Det er bare så svært. Jeg tror, jeg lige vil have sparring på. Af min kæreste. Men snakker det ikke fint nok sammen, de her to? Det er der den, helt i grunden. Den kører helt der. Ja. Det synes jeg ikke er helt... Det snakker ikke helt sammen? Nej, der er ikke balance i den del der. Fordi det er som om, at de vender væk fra hinanden. Det kan godt lave den mere rundt. Ja, det er faktisk, okay. Der snakker bedre. Nu har jeg så skåren i den og lavet hul igennem. Det andre helt udtrykket på krukken. Jeg skal ligesom et eller andet sted ikke dømme for mig, men prøve at kigge og se, hvad træet vil fortælle mig. Jeg drømmer rigtig meget om det om natten. Hvordan skal jeg løse det der? Hvordan skal jeg løse det der? Og så om morgenen, når jeg vågner og kommer tilbage til skulpturen, så har jeg løsninger. Og de løsninger er ikke altid lige indlysende. De skal komme og skal have tid til at komme. Det her er mit liv. Jeg vil ikke andet. Det er bare det her, jeg brænder for. I hele processen, når jeg laver, der bliver det mere og mere en del af mig selv, fordi det kommer indfra. Det kan samtidig være, at jeg har puttet så meget energi i at lave en skulptur, at jeg lige skal hvile. For ligesom lige få ny energi. Den forudsætning, jeg laver det her, det er, at jeg elsker mit arbejde. Hver eneste krukke har sit helt eget liv. Det her træ har gemt på en
kvindehistorie, fordi den har der bare en hel masse runde linjer i sig. Og det er det meget spændende, at der gemte sig en viselig meget abstrakt kvinde i det træ. Men jeg har fundet den kvinde i stammen. Overtegninger for et helt andet spil, når jeg kommer olie på. Jeg har puttet min sjæl, mit hjerte i den her. Så den er på en eller anden måde lidt som et barn, som mit barn, kan man godt sige. Så jeg vil gerne have den for et godt hjem. Giver træet sit liv igen på en ny måde. Det er en fantastisk dejlig opgave at have her i livet.